Du trækker et nummer derovre. Det er stille og roligt. Ja, kom. Vi skal diskutere Scalias teori, om den er normativ eller deskriptiv. Nu kan du godt huske, det gennemgik vi her i foråret, ikke også? Så, så er det nu. Kom. Du er 500 på, at du dumper. Hvad siger du? Ah, ikke noget. Kom. Kom indenfor. Det er lige herovre i foråret.